Nu kan I godt se, der er en hund med krudt på der. Og der er fire andre hunde også. Rufus der, han inviterer til leg. Og nu er der tre voksne. Kan I se råen dernede? Prøv at se. Der er råen dernede. Der er en rå hernede. Der kan I godt se, den bevæger sig. Og her har vi en jagthund og fire andre hunde. Og prøv at høre her. Det er jo fedt. Jeg har ikke engang skulle trække hatten endnu, der hedder... nej, du ved, de skal blive her. Det har jeg ikke engang behøvet, fordi at de har faktisk ikke fået øje på den endnu. Men de vil heller ikke løbe efter den, når det er, at den begynder at bevæge sig. Vi kan se, det der sker her, det er, at han ved, han kender godt sin styrke, forstået på den måde, at han ved godt, han kan løbe fra dem alle sammen. Ikke? Og jeg kan se roen dernede nu, og nu begynder den så at løbe. Ikke? Og jeg ved ikke, om I kan se den dernede, men den begynder at løbe dernede. Men det, der sker her, det er, at han løber lidt rundt, han hygger, og så bemærker I før, der stoppede han. Ligesom, og så er der en, der lige render, hun er lille hende her, så hun siger, åh, det man skal, det er noget med, at jeg skal nedlægge dig. Og så står han egentlig bare og ignorerer det, ved at tage hovedet op, sådan, du kan ikke nå mig, og det gider jeg egentlig ikke. Stille og roligt der, ikke? Og så stopper hun til sidst, fordi det giver ikke nogen mening. Du kan se, at de voksne, de er stoppet. Altså, de siger, nå, okay, så stopper lejen. Og det er den fede leg. Rufus, kom man på. Og det er den fede leg, når det er, at vi egentlig kan have hunden, der er sammen. Og egentlig hunden, der bare løber og leger på den gode måde. Og det er det her. Det er den gode måde. I min verden, så er det her den fede måde at lege hund. Altså, et til fat. Det er det, hunden leger. Hunden leger jo et til fat. Og det var ikke alle, der ligesom hoppede på den med ham. Og det er faktisk noget af det, man får ud af, at det her træning, som vi går og laver, det er, at impulskontrol, så er den god med dig. Bare fordi jeg ser en anden hund, så er det altså ikke noget med, åh, der er en anden hund, jeg skal skynde mig hen til, den skal løbe og skal lege et til fat. Nej, ikke nødvendigvis. Og måden at få det ud, også for jer andre, det er jo nemt for mig, fordi jeg har mange hunde, så er det jo selvfølgelig nemt. Men den måde, I andre også kan gøre det på, det er ved at gå tur med andre hunde. Og gerne mange. Vi kan se, her der er fem. Vi er fem. Vi kunne lige så godt have været fem mennesker, der har haft hver sin hund med. Og det vil sige, din hund skal ikke have for lidt hund. Din hund skal simpelthen ikke have for lidt hund. Din hund skal have meget hund. Så den siger, nå okay, det er bare det. Og så ser de også, Nilo. Nilo. Nej, kom. Sådan der. Der kan I lige se, så brugte lige kommandoen. Nej, død. Og så, hvad skal jeg gøre i stedet for? Kom. Det er fordi, at det er, at I kan godt se sporet derinde i roerne, de går jo den vej jo. Så det har han fanget. Men kan vi også bare gå den anden vej? Nu kan jeg se her. Hvis jeg egentlig bare lige vender om, og så går jeg den anden vej. Jeg siger ikke, at jeg går den anden vej. Altså, jeg siger ikke til hundene, de skal komme eller noget som helst. Jeg gør det bare. Jeg vælger bare at gå den anden vej. Ikke? Men det, jeg godt vil hen med det her, det er, at når din hund får for lidt hund, så sker der bare det, at så får det jo stor værdi. Hvis din hund får for lidt andet hund, så hver gang den ser den, så det vil jeg gerne, det vil jeg gerne, ligesom komme i Tivoli. Hvis du tager din hund i Tivoli hver dag, og gør det her billede, som vi gør nu, så er det heller ikke lige så slemt, når du går ud på gaden, at der kommer en anden hund. Så er det sådan, nå okay, det er bare en anden hund. Fordi de billeder, som I laver nu, hvis de her fem hunde, de egentlig bare piskede rundt i et kvarter 20 minutter, ja, så er det klart, så er der jo ikke andet læring i det, end at når du ser en anden hund, så skal du piske rundt i 20 minutter. Men når de ser det her billede, så er det så også det, de begynder på. Rufus og Windy dernede, de leger lige et så fat, og lad dem bare gøre det. Det er fint. Men Vendetta hopper ikke på den. Altså hende den brune, der er på vej ud der, og hendes datter siger, nå, det er det. Du kan se, hun hopper ikke engang på den, når han løber rundt der. Han prøvede egentlig at invitere hende lidt, ikke? Og siger, nå, okay, så kan jeg godt prøve. Hun gider ikke rigtigt, hvad? Men de må også gerne have det her. Det her er jo en vigtig, vigtig ting også. Det er godt, skat. Det her er en vigtig ting også at være sammen sådan. Men jeg vil bare gerne derhen, hvor det er, at hundene de tuller, og egentlig bare er her. Så det vil sige, at de har hinanden samvær. Altså, de er her bare. Og man tuller bare rundt og snuser. Fuldstændig som de ville gøre ude i naturen. Det er det, jeg gerne vil hen. Og det gør altså også, at din hund ikke... Det gør det nemmere, når det er, at du laver de seks øvelser, at det er, at hunden den ikke trækker. Fordi den siger, der er en anden hund, jeg behøver ikke nødvendigvis komme derhen, hvad? Så det er det.
Sådan der. Good boy. Here you are. Here you are. Here you are. Sådan der. Så de egentlig bare kan være sammen. Uden at det skal være too high vilde dyr hele tiden, ikke? Sådan der. Prøv at se, Vilma, hun kan slet ikke følge med, hvad? Så det var bare det. Det var det der med, at skal det foregå i 200 km tempo altid? Nej, det skal det ikke. Gå nu ud og gå nogle ture med de andre hunde, med dem i nabolaget, aftale noget. Gå ud og træne sammen også, det er super fedt. Så det er det. Ja, det er godt. Sådan der. Så god træning til jer andre. Sådan der, skat.